Oh, at det over der. Ja, det er pokker her. Ved vi, om fru Bakker færdig med sit udtræk? Nej, hun sidder og konfererer med Jørgensen inde i frokoststuen. Udmærket. Det er nok en slåfald. Nå. Og de bliver vel færdige med deres i aften? Temmelig sikkert. Godt, så går jeg. Godnat. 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 De beder Jørgensen lukke og slukke. Ja. 87, 48, 1.234, 57, 298, 786, 863, 844. De hører jo slet ikke efter. Jo, jo, jo. 863, 44. Står det to gange? Selvfølgelig da ikke. Nej, men jeg sagde det to gange. Jeg er vist lidt træt. Jeg har hovedpine. Vi finder jo aldrig de 10 kroner på den måde. Ja tak, jeg ved godt, jeg er forkølet. Men jeg har mine åndsevner endnu. Jeg skal nok tage mig sammen. Undskyld, herr kontorchef. De ved vel ikke, om min kone er færdig. Mit navn er prokurist Viggo Bak. Nå. Nej, deres kone arbejder endnu. Men de må da gerne gå op. Tak, meget tak. Aften. Aften. Cirkusdirektøren er gået. Det lyder for godt til at være sandt. For ære, han skred igennem lokalet med mappe og paraply. Hvad med en kop te? Dejligt. Vil de have et hovedpinepulver? Ellers tak. Jeg vil hellere have tieren. Nå, så går vi videre. Se nu lidt lys på det, som du plejer. Så lad nu være med at forstyrre. 88, 90, 39, 60. 39? Ja. Her står 29. Tænk så idiotisk, her sidder vi og sluder, og så ligger den lige her, 29, ikke sandt? 29! Ja, regnemaskinen er en glimrende opfindelse. Bare man slår på de rigtige taster. Fejlen er fundet, hurra! Tak for hjælp, min herre. Jeg bliver færre i morgen, fejlen er fundet. Gud, er det dig, Viggo? God aften. God aften. Jamen, det er min mand. Sekretær Jørgensen. God aften. God aften. Rita kender du jo. Ja. Jeg kom for at hente dig, men hvis du ikke er færdig, så... Jo, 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 nu skal jeg straks være der. Jeg har lige fundet min fejl. Husk lov. En slåfald på 10 små beskidte kroner. Nå, de går nu. Jamen, så skal jeg nok lægge det her på plads. Tak, det var pænt af dem, Jørgensen. Farvel, Rita. Farvel, Ben. Så er jeg klar. Godnat. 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 Godnat.